op. Lad os se her. Mod Granada kommer vi... Jeg bliver til at tjekke lige hurtigt dobbelttjek her. Vi har Granada på udebanen, så vi en uges pause her. Så jeg kan pretty much køre med mit stærkeste hold, pretty much. Ja, jeg bliver til at køre med mit stærkeste hold. Ved du hvad, jeg tjekker lige hurtigt holdet her. Ous, de har Sebastian Rode, Ben Davies. De har ikke været den bedste form indtil videre. Og de har også sådan Juste på bænken. Wow, okay. Okay, jeg kommer lige til at lave lidt om på holdet her. Fordi at vi har brug for nogle gode højrebacks her. Så Santiago Simon kommer her. I stedet for Guitares kommer De Bast. Silva starter inde. Ved du, jeg starter med Muriel inde. Præsterende virkede god for mig, så ja. Jeg vil også gerne have Gabriel Veron også klar. Men ved du hvad, jeg tror, jeg kører med det her hold lige hurtigt for nu. Og så skal jeg også have Ranks klar. Har jeg ellers nogle spillere på bænken? Jeg har ham der Ruiz der. Jeg tror, jeg vil hellere have ham rent faktisk. Bare for at give mig et eller andet. Så ja. Inden jeg starter, jeg vil lige hurtigt gøre noget her. Heller køre med den her trøje her. Okay. Lad os håbe, vi godt kan slukke granader. Hey, let's go. Come on, lyst til at starte? Mange tak. Okay, først kom på den her episode her. Så Maximin, yes, der vi går. Endelig 1-0. Let's go, foran 1-0. Løb, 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 løb. Yes, godt noget, Silva. Rigtig godt noget dig. Kan jeg prøve at åbne mig? Cuadro. Come on. Muriel over til Simon. Godt lavet. Same Maxman! Oh my god, okay, det var lidt heldigt, men ved du hvad? Same Maxman er virkelig gang med at præstere for mig nu. Jeg ved godt, det er mod Granada, men stadig. Jeg spiller på legendarisk. Bogstaveligt talt, jeg skal tage hver eneste kamp her, som er mod Barca eller Real. Godt lavet, godt lavet. Det skulle måske ikke have gjort. Ja, det skulle ikke have gjort. Excuse me, tak. Fernando, du skal bare lige følge med. Du skal bare følge med. Halløj, foran 2-0. Dejligt indtil videre. Sæt, godt set. Geir. Let's go! Muriel, fantastisk assist. Det kan godt være, han ikke scorer mål, men han lægger op til andre, som er sådan en rigtig god ting. Puerto igen. Let's go. 3-0. Boy. Nej. God. Geir, du skal bare holde med Lindo. Godt takler, Geir. Igen, Geir. Okay. Ruiz! Der vil gå 4-0. Vi er fuldt ud i gang med at dominere Granada lige nu. Der skal gå 4-0. Vi skal jo sørge for at holde øje med målforskellen, fordi at vi scorer mange mål, men vi lukker også mange mål ind. Så jeg skal jo se Maximin her. Sæske, jeg håber du løber videre. Jeg kunne spille den tilbage til dig. Sæske,
Det er Max, men... Cisco, oh my god. Okay, vil du have... Jeg vil lige lave nogle udskiftninger her. Ja, ved du hvad? Så ikke du kommer ud for Lependent. Okay, lad os se her. Ved du hvad? Nogle af jer er rigtig trætte her. Nej, det er I ikke. Ingen af jer er rigtig trætte. Let's go. Gaia. Dependent. Well, St. Maximin. Oh my god, St. Maximins hat-trick er lige kommet der. Og 5-0. Det er det, fuld destruktion af mod Granada. Let's go, man. Hattrick for St. Max, man. Hvis han ikke får man of the match nu, vil jeg være dybt overrasket. Oh. Never. Nej, du gør ej. Det. Cisco. Ah, det var skidt af mig, det der. 5 minutter tilbage i kampen. Og giv ham ikke tid, giv ham ikke tid her, Jedi, yes. Godt se, der er stille og roligt tilbage til killeren af os. Sådan der. Cisco, gør jeg. Åh, det er smukt. Det er smukt, det der. Det der var rigtig Barcelona-mål, det der. Puardo. 6-0. Oh my god. Det her, det er sindssygt. Det her, det er sindssygt. Foran 6-0. Okay. Som, åh, Simon, løb tilbage, løb tilbage. Ja, dig. Yes, let's go. En 6-0 sejr og min første clean sheet. Let's go. Okay, lad os se. En for inbox og to for chat. Content udløbet. Ja, det er fint. Vent. Jeg er mildt selv utilfreds. Du vidste godt, at jeg ikke var 100% klar og brug for en pause. What? Undskyld, jeg er rimelig sikker på, at min centerback-paring var Jirai. Og så var det Silva. Du har fået rød kort. Du havde rød kort. Du har mere at byde på. Dejligt at se dig tilbage. Jeg må indrømme, at jeg strædede over en kamp. Vores kamp er mod Atletico Madrid. Vores kamp så er 5 point. Men vi skal også begynde at tænke på nu Copa del Rey. Vi har bogstaveligt talt endnu. Åh, bare så hvad deres kamp. Åh, det... Åh, god. Og det var mod Getafe. Åh, god. Okay. Okay, nu har jeg rent for sådan en lidt hård beslutning her, jeg skal vælge. Skal jeg gå for La Liga, prøve for at vinde titlen, eller skal jeg prøve at håbe på en comeback mod Barca? Vi bad 3-1. Altså, selvfølgelig, jeg skal gå efter La Liga. Det skal jeg. En semifinale første sæson er ikke dårlig. Ved du hvad, jeg går efter La Liga. Jeg går fuldt ud. Lad os se her. Ja, Griezmann, Morata, Goretzka, Thiago, ja, det er et stærkt hold der. Det er pretty much det stærkeste hold. Det eneste, jeg vil nok sige, der skulle ændre, der skulle måske være Marcus Llorente for Thiago. Men jeg synes, det er sjovt, det der med at holde med øje. De har ikke den der oplag, fordi han er jo sindssygt på mål, jo. Men ja, jeg tror, jeg venter lidt. Ja, ved du, jeg laver også det pressemøde. De kommer straks bagefter pressemødet.
Til nogle af jer, der undrer jeg, hvorfor jeg egentlig hele tiden skipper cutscenerne med, fordi jeg lader mærke, det bliver sådan copyrightet eller et eller andet. Så jeg vælger at lade være med det længere. Okay. Sesko, du får en start den her kamp, fordi at Muriel, han lægger godt op til det andre, men ved du hvad, nej. Så vi har Guterres kommet til at spille den her kamp, 100%. Og jeg tror, at jeg kører med mit stærkeste hold, jeg overhovedet har lige nu. Men jeg tror, i stedet for Bristjerne på bænken, kører med Gabriel Veron. For jeg føler, at han kan godt gøre en forskel, selvom jeg synes, Bristjerne har været god. Ved du hvad, jeg tror, jeg kører med Bristjerne på bænken, fordi så betyder det, at jeg kan køre en 200, og så kan Bristjerne vinde en super sub. Ja, jeg tror, jeg gør det her. Jeg kører med mit stærkeste hold imod Atletico Madrid. De har deres udbanetrøje, vi har vores hjemmebanetrøje. Yes, det hele er der. Det eneste, der rigtige er, at spille er Saïd. Og vil rent faktisk lige den sidste ting, jeg vil lige gerne ændre. Rings, du kommer ud, og Chavis, du kommer ind. There we go. Okay, nu er jeg klar. Let's go med vores kamp her mod Atletico Madrid. Okay. Lad os begynde her. Correa over til Estrada. Cesco, let's go. Endelig 1-0. Åh, hvor er det vigtigt det her. Vi skal bare vinde. Det er det, der er med os. Plus, hvis vi vinder, så får vi også Atletico Madrid skubbet lidt tilbage. Smuk lad der. Så ikke finder Cesco der. Cesco måske stille og roligt begynder at blive sådan lidt, ved du hvad. Det kan godt være, han kan være en starter næste sæson. Men vi får en 1-0. Se med... okay. Lige hurtigt for pommen. Det der var et skud, det der, se Maximin. okay. Jeg elsker, hvordan jeg prøver at lave saksbak der, med Maximin. Ender som en aflevering til Porto. Selv oplagt var sådan... What? Han skulle måske ikke prøve at kaste efter den der, men ved du hvad? For en 2-0, det tager jeg mig glæde imod. Så sko. Hvorfor? Saint Maximin. Saint Maximin 3-0. Okay, det der det er bare mobning nu. Det er sindssygt det her. Det er sindssygt det der. Ved du hvad? Jeg overvejer at skifte dig ud, men ved du hvad? Vi spiller så godt her mod Atletico Madrid. Får en 3-0. Hvad sker der for os lige nu? Og mulighed til Atletico. Der vi går. 3-1, de er reduceret. Ah, sådan er det. Ingen cliché i den her kamp, sådan er det. Plus vi ser ikke så meget fejl, det gælder kun på udebane. Det er sjovt nok ham, jeg overvejede at tænke, hvorfor starter de ikke med ham? Sidste par minutter her, vi dominerer jo lige nu Atletico Madrid her. Han er offside. Men han var ikke offside? Okay. Åh, se Max, han prøvede lige at komme forbi ham også. Sidste takling for at vandt 3-1. Det tager jeg med glæde mod en 3-1 sejr. Okay, lad os se chat her. Hvad er der nu i vejen? Tak for det. Ja, det er fint. Dejligt ser du tilbage. For hvad er det? Det var bare mere, fordi du har fået rød kort dele. Men rent faktisk, jeg vil lige tjekke noget af mine målsætninger. Hvorfor er du kun på 72 lige nu? Åh oh, ja, det er også derfor. Men den kommer jeg ikke til at kunne gøre. Og exposure brand. Okay. Oh. Inden for 2 sæsoner slut på en Champions League. Allerede sæson 1 her, kan vi allerede nå det potentielt. Så talentudviklingen, det er den, der holder os nok lidt tilbage lige nu. Som vi kommer nok ikke til at gøre det. Fordi, ja, vi kommer ikke rigtig til at kunne gøre det. Men for at slamme til målsætningerne, hvad er fokusering? Og vi er allerede nået vores mål i den der, så det betyder bare, at kampen kan være lidt meget lige nu, men... Hvis vi kan nå en finale, vil jeg med glæde ikke så nej til det. Jeg er allerede i gang med at kigge efter andre spillere til sommervinduet lige nu.
Så Barca destruerede sidst kamp 3-1. Jeg vil også sige, at vi var heldige, at vi kunne vandt 3, at vi tabte 3-1. Det er bare så holdet sindssygt, altså. Det er så godt et hold lige nu. Jeg kommer tilbage igen efter pressemødet. Okay, lad os se her. Holdopstillingen før jeg starter. Og jeg bliver vel nok nødt til at starte med Silva. Det er problemet, jeg har her. Ved du hvad? Starter med Gaia. Gabriel Veron starter inden. Christiane starter ind i den her. Muriel starter. Xavi starter inden. Ved du hvad, vi starter bare sådan her. Ved du, jeg overhovedet starter med Vente Wood for værdig. Men jeg tror, jeg vil hellere bare beholde Kaelor Navas inden. Barsas tror jeg... Hvid, blå mod hvid. Jeg vil helst ikke have det der. Ja, ved du hvad, jeg tror, jeg vil hellere køre med... Nej, ved du hvad, jeg tror, jeg vil beholde os hvide. Jeg tror, jeg vil godt kunne se forskel med de to. Som I kan se, det er på legendarisk, ligesom de to andre kampe. Så lad os håbe, vi godt kan slå Barca. Come on. Okay, jeg kan godt se forskel med de to. Let's go. Vi skal prøve os op på pres fra starten af. Vi er bagud 3-1. Så vi skal have en 2-måls forskelføring. Bare for at komme i forlænge spilletid her lige nu. Og vi skal sørge for at ikke blive udmødt alt. Vi skal sørge for at ikke at blive udmødt den her kamp. Ah, det er skidt lavet der på stranden af. Pedri Rafinha igen. Åh, godt taget Kyle Navas. Cristiani. Muriel. Godt se, kommer Cristiani. Muriel. Oh, tæt på. Og Cristiani, så er lige Alfonso Davies af her. Muriel. Yes! Okay, vi går med at lave en comeback her. Foran 1-0, let's go. Foran 1-0, let's go. Ah, synd. Run. Gift indlæg. Fernando scorer. 2-2. Og vi skal 2-0. Og så står vi lige nu. Og nej, vi mangler sko. What? Burde vi ikke vende lige med målforskellen nu? De vandt 3-1. Ja, der er vi går vi er udlignet. Åh, oh, dejligt. Jeg var lige ved at tænke. Har jeg fået mit matematik forkert? Åh. Oh. Godt taklet. Fint. Fint, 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 fint. Lige slutningen af halvlejen. Det er dejligt. Halvleg, 2-0 føring. Vi er næsten færdig med vores comeback. Okay, let's go. Gabriel Brønd. Okay, ja, Gaia, du når den her. Gabriel Brønd her, Muriel. Gaia, fantastisk indlæg til Muriel! Vi er stadig efter Barca lige nu. Chavez. Oh, Pedri formår lige at få den taklet her. Oha, Lewandowski her med bolden. Young. Rafinha! Åh, oh, damn!
Okay, ja, nu, mange spillere er træt lige nu, mand. Jeg bliver nødt til at den kørende minimum til det 60. minut. Robert Lewandowski over for Silva. Rafinha over til Lewandowski. Yes, there we go. Ah, dommer, nu synes du er lidt tømme i de der frispark der. Der er ikke noget der. Oriol Romeo. Robert Lewandowski med frispark. Oh my god. Let's go, come on. Chavez. Oh, godt set. Kaja. I runden. Muriel, yes! 3-1. Ligesom i returmødet her. Oh my god, det var fantastisk. Ja, til stækken ingen chance at have. Til stækken taget den der. Jeg var sådan, what the actual... Ja, I regner nok med ude. Hold op. Det er vigtigt det der, mand. Prøv at se der. Finder Muriel derfra. Ingen chance. Og så vil du have... Brune, jeg skruer. Nu vil jeg lave min udskiftning. 100% jeg laver min udskiftninger nu. Oh boy, det her kommer ikke til at være nemt. Jeg bliver nødt til at køre 4 dobbelt udskiftning allerede nu. Jeg er ikke glad for det, fordi at jeg vil gerne minimum have 2 udskiftninger til overs. Jeg er blevet til at... Kan jeg få lov til at se? Jeg kan ikke se. Okay, godt, godt, godt. Gør jeg over for Alfonso Davies. Oh, da, Alfonso Davies. Godt lavet, der vi går. Prøv at se hernede. Bresciani kommer forbi. Okay, Bresciani, han er god til at dreje det hele. Kom til Bresciani til dig. Og hvad laver Rahu? Kan Bresciani score? Oh my god, Bresciani. Du har lige givet os føringen. Oh my god, Bresciani. Altså, prøv at Bresciani, mand. Jeg er blevet til at tænke på at sælge Antuna det hele. Bresciani kommer til at være min tredje valgte. Min anden valgte højving. Fordi han er alt for god jo. Hvordan er du kun 71 vurderet? Prøv at se, at du sender folk af. Og du afslutter. Jeg ved godt, det er for 14 meter. Stadig, jeg ser mange andre større vurderede kort. Større vurderede kort. Som ikke har scoret på den der. Du sætter score bare 4 mål i 4 kampe. Wow. 100% det sæson, du kommer til at få nye trøjenummer. Du kommer til at blive her i klubben. Det kan jeg allerede sige med garanti. Du er en af de spillere, jeg ikke vil være fjernet. Du kommer til at spille med i klubben også. Oh god, man. Det er sindssygt det her, mand. Okay, vi skal bare holde de sidste 10 minutter her. Alfonso Davies. Oh god, du satte mig af. Ja, oh, nej. Oh, jeg troede lige, jeg kunne lige komme forbi mellem de to der. Lige ved. Araujo. Sidste 5 minutter er Trent. Lewandowski. Åh, oh, Keylor Navas. Kaja. Okay, jeg vil hellere give dem indkastet, end at give dem den der chance der. Det var dumt lavet mig med Keylor Navas igen, tror jeg. Oh, nej! Åh, oh, forspil nogen lige. Muriel. Ron. Sidste par minutter her. Ron. Åh, oh, du nåede lige præcis ikke. En kasse også. Sidste minut her. Chavez. Og Bresciani. Bresciani, okay. Yes! Vi vandt! Vi lavede vores comeback. Vores comeback er komplet. Vi har vundet af mod Barca, mand. Hvor vigtigt det er. Men ja, jeg siger allerede nu. Jeg beviser det her for jer lige hurtigt. Indstillinger. Legendarisk. Det har den hele tiden været.
CPU, alting er på 50. På nær skadehyppigheden, men derfor begge sider. Og vent, der er den ikke. Oh. Hvorfor er du ikke på 50-50? Det værste for hele, jeg ikke har lagt mærke til det. Kend den, ja. Jeg ved ikke, hvorfor du var på 0 af en eller anden mærkelig årsag. Det ved jeg rent faktisk ikke, hvorfor. Men ja, ellers det, I kan se, det hele er bare ellers på 50. Men ja, lad os se her, chat her, vi har... Ja, det vil sige, at startopstilling ændrer sig hver uge. Ved du hvad, jeg vil sige, lad det ikke sige det. Jeg vil sige til dig, at du gjorde det godt, men du skal ikke lade det slag. Så det betyder nu, at vi er i en Copa del Rey finale, og stadig har en chance for at vinde titlen. Men som I ved, der er stadig 12 kampe tilbage, så alting kan ske. Landsholdstræner for Portugal, nej tak. Allerede med det samme, nej tak. Ingen landshold til mig. Og lad os se her, mundtlig rapport, hvad bliver du? Ved du hvad, jeg har prøvet, men hvis 81 er det bedste, du kan blive. Så tror jeg ikke rigtig, der er så meget andet her at gøre. Og lad os se her. Ved du hvad, 600, det kan jeg godt komme med til. 180, nej tak. Nej tak. Nej tak. Okay. Næste episode her, vi kommer til at møde Celta Vigo. Og lad os se, vi vinder, de spiller deres kamp. De vandt deres kamp, det betyder næste kamp, vi skal vinde. Vi skal holde den der 5 points føring. Hvis vi skal prøve at holde på titlen, selvfølgelig er det ikke vores objektiv, men stadig. Så vi er Celta Vigo på udebane. Sevilla på hjemmebane, Las Palmas på udebane. Og så efter det har vi Osasuna, og Villarreal i finalen. Og så Real Sociedad. Og så efter det igen har vi Villarreal igen, Getafe og Vallecano. Okay, så det betyder så, at finalen kommer til at være næste kamp. Så det betyder, at den her kamp primært mod Barca, hvis det ikke ændrer sig, der kommer nok til at være en titel afgørende her. Hjemmebane mod Barca. Jeg er faktisk lidt nysgerrig, hvem var det egentlig, vi tabte til vores første kamp? Det var mod Mallorca, og hvad vi vandt først kamp mod Atletico Madrid. Vi tabte til Mallorca vores første kamp, og så tabte vi 5-2 til Barca. Har vi mødt Mallorca igen? Det har vi ikke. Vi har stadig, det er vores næste spil rundt. Så det betyder så nu, at vi skal håbe på nu, at vi vinder det hele her. Jeg vil selvfølgelig prøve at gå efter det dobbelt, men man kan håbe. Ja, jeg håber, at nyde det her video. Sidde lige på like, subscribe til kanalen, hvis det er her. Husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får set en rigtig god dag.